den her øvelse bygger vi lidt videre på en øvelse, vi allerede har lavet. Vi har lavet, hvor vi trykker på skulder og på hofte. Først skulder, skulder, hofte, hofte, og så lidt forskelligt om. Det var hoften først, og så skulderen, men hvor vi får torsoen, altså overkroppen, til at følge sig. Nu udvider vi det lidt ved også at gå ind og trykke midt på kroppen, omkring brystbenet og ned omkring centret. Så det vil sige, at vi putter nogle bevægelser ind, hvor vi bevæger os lidt baglæns, og vi sidder ind her, alt efter hvor trykket kommer. Vi starter med parallelle fødder, cirka skulder-hoftebredde, og en afstand imellem, der passer med, at vi kan komme ind. Så hvis jeg starter med først på skulderen, hoften, skulder, hofte, så går jeg ind på brystben, og jeg går ned på maven, og så skulder, skulder, hofte, hofte, bryst, mave, skulder, skulder, hofte, hofte, bryst, mave, skulder, skulder, hofte, hofte, bryst, mave. Så kan jeg lave det en lille smule mere frit, hvor jeg vælger at gøre det, at jeg bare skubber, hvor jeg har lyst til, et af de seks steder, men ikke i nogle fastlagte mønstre. Min partners opgave er hele tiden at være sensitiv overfor, hvor trykket måtte komme hen, og følge den retning. Så vi prøver simpelthen at afkode mønstre med at spænde op, men altid reagere med at give efter og følge retning og alligevel forblive centreret. Og vi afslutter øvelsen.